Nå, men hey, jeg hedder Sydney Lee, og jeg er professionel gamer, og så har jeg wrestlet lidt, og de sidste halvandet år, der har jeg lavet tv i diverse shows. Så man kan vel kalde mig en pro-gamer / tv-star, så velkommen til. Altså jeg havde lang tid godt, eller siden jeg startede med at lave tv, da jeg var 28, der lavede min første program, og året før, der havde min veninde lavet noget reality tv, noget Danmarks værste bilist, som hun vandt eller tabte eller sådan noget, og så synes jeg det var meget sjovt, og så tænkte jeg, altså jeg laver ikke skide meget med mit liv, jeg spiller det der, og jeg tænkte, jeg kan sgu gøre det bedre end hende, og altså med den personlighed jeg har og sådan noget, så tror jeg, så vil jeg få en god reaktion, og så vil jeg gerne lave noget seriøst, som jeg kunne respektere, og så blev jeg spurgt af DR, om jeg ville lave Blod, Sved og Springskaller, som kørte, og så tænkte jeg bare, ja, men det ville være perfekt at starte, og jeg elsker at respektere professional wrestling, og så senere, eller ikke så langt efter, så lavede jeg Kvinder Vil Have, ligesom for at få en masse PR oveni, for at promovere showet, og også bare fordi jeg synes det var sjovt med, og så er det bare kørt lige siden. Jeg går, hvordan jeg hører. Og de sidder også bare sådan her og tonser på trommerne. Og bare sådan helt væk i sådan en zone, ikke? Hvad er helt glad igen? Hvad er det? Sydney Lee, Doleville. Altså jeg ved, altså når jeg er 70 år, så altså jeg vil gerne flytte tilbage til USA og bo der permanent. Men ikke lige nu, men hvem ved om måske 10 år. Som måske bor nede i Florida og bare går rundt i klipklapper og shorts og det ved jeg ikke. Altså jeg tror sgu stadig jeg fyrer den af som 70 år. Det håber jeg da i hvert fald. Men hvem er manden bag fænomenet Sydney Lee? Det ved jeg ikke. Altså jeg bliver tit spurgt om jeg er sådan i virkeligheden. Altså jeg vil sige jeg er 90% mig selv. Men altså ikke lige nu, altså når vi så laver det her, men når jeg er med i sådan noget reality-programmer og sådan noget, så giver man lidt ekstra for kameraet, skal være lidt ekstra sjov og være lidt ekstra på. Men altså jeg er 90% mig selv. Det har været sådan, siden jeg kan huske tilbage.